Hallo, Jacko. Hej, Pierre. Hvor er dine venner? Det er torsdag, nej. De er på vej. Regner jeg dig med. Er du en så? Fuck nu af, Pierre. Skrid! Fischeber. Så kunne I være her. Jeg skulle lige være tro, I ikke kom. Pierre var ved at sætte sig. Pierre? Jeg var lige ved at skride. Nå, du ved jo godt, du elsker os, ikke? Men helt ærligt. Hvor fanden kommer I først nu? Ja, vi har et problem. Hvad så? Altså, jeg så de sygeste højsætter på DBA, og de var i Odense, så kørte vi derover. Ja, men Molbæk synes, de var for dyre, så vi kørte hjem igen. Hold da kæft, noget lort. Hvorfor købte du dem ikke bare? De var større på billeder. Det var sgu da de samme højtalere. Nej, de var mindre. Hvorfor er de der ej? Jo, de var fucking dyre. Jeg skal pisse. Ved du godt at stoppe bilen? Fuck dig. Fucking coke! Shhh! Coke? Hvad gjorde I så? I kørte vel forbi politistationen, ikke? Ja, det kan man vel godt sige. Vil jeg hellere skrue kassen? Yeah!
fanden havde I regnet med? Det kunne vi sgu da ikke vide. Vi skulle bare have afleveret det ved politistationen. Ja, det havde jo været det smart at gøre. Jeg prøvede også at overtale Molbæk til at skille sig af med det. Skille det altså bare af med det. Jeg gør, hvad det koster. Jeg er sgu da ligeglad med, hvad det koster. Jeg tror ikke, du er helt ligeglad med, hvad det koster. Hvis du er... Vi var ved at blive taget med. I holder for min indkørsel. Kan I ikke køre det hen? Jo. Hvad laver du? Jeg prøver at bakke. Kører du bare for helvede? Ja. Over. Fuck! Jeg slået en mand ihjel. Nej, han er ikke død. Han ligger ude i bagagerummet. Hvad gør han? Vi vidste ikke, hvad vi skulle gøre. Det tror jeg gør. Du er sgu da den klogeste, vi kender. Ja, okay, men I er kraftedet med de dummeste, jeg kender. Så jeg har en pose coke? Ja. Og en bevidstløs mand? Ja. Ligge noget i bilen. Forresten, tak for lånet, ikke?